dag. Åh, ja. Ej, jeg er helt blank. Jeg kan ingenting sige. Klar, den yngste svømmer, der er en del af udviklingslandsholdet. Har du et bud på, hvem der? Åh, ja, den er allerede svær. Ej, der er vel nogle 0-3'er piger med, så de er vel, ja, 17 år, går jeg ud fra. Det er Clara Rybak. Og navnet på svømmeren, der er yngst? Clara, tror jeg. Clara Rybak, tror jeg. Og bonusspørgsmål, ved du også, hvor gammel hun er? Jeg er ret sikker på, hun er 17. Ja, det er mig. Ja. Ja. Og når det så kommer til den ældste svømmer på udviklingslandsholdet, hvem er det så? Ja. Det må være Philip Greve. Og hvad kan han være? Det er Philip. Og har du et bud på hans alder? Han er vel 22. 22. Ja. Det er mig. Det er dig selv. Ja. Så skal vi til at tale lidt finere point. Og her der taler vi alle individuelle løb. Både svømmet på langbane og på kortbane. Kan du nævne navnet på den herresvømmer? Der er på udviklingslandsholdet, som har scoret flest fine point. Det er jeg ret sikker på, Oscar. Sådan, er det på nuværende fine skala? Det er all time ind på svømmetiden. Okay. Det højeste, jeg har haft, er 870 i 2015, men den er jo anderledes nu. Ja. Det er dem, der, ja, dem, der ligger, ja, det på svømmetiden. Det nuværende verdensrekorder. Ja. Det er sgu ikke Christoffer. Har du et bud på, hvilken pige, der har scoret flest individuelle fine point? Altså, jeg ved ikke, altså, jeg ligger nummer et på den der liste, så det kan godt være, det er mig. Men ellers så Victoria. Kan du også navnet på ham, der har scoret lige så mange point som Oscar? Kan det være Philip på noget bryst? Så kommer vi til sådan, hvor herning er du, eller jer, der deltager her. Så hvor mange seværdigheder på TripAdvisors top 10 liste over seværdigheder i Herning kan du nævne? Det ved jeg ikke. Ej, jeg er helt blank. Jeg kan ingenting sige. Der er Herningcenteret. der er svømmehallen, selvfølgelig. Ej, det er fandme ikke godt, det her. Så der må være sådan et shoppingcenter, Herning-center. Der er heller ikke noget. Boksen i Herning. Herning svømmehal. Jeg kan sige, at der er rigtig mange museer og sådan noget, så hvis du hvor, for eksempel kunne... Hvor er der et tekstilmuseum? Ja. Tekstilmuseet? Jeg aner det ikke. Ingen idé. Herning gågade, jeg ved ikke, hvad det hedder. Pas. Er du flere bud? Jeg tror det er... Sidste spørgsmål, klar i den her quiz her, det går på, hvilken af de svømmere, som er på udviklingslandsholdet, har sit navn stående ud for flest nuværende danske rekorder. Det gælder både juniorrekorder, seniorrekorder, kortbane, på langbane og i klubregi og i landsholdsregi. Nuværende danske, og det er også junior, siger du? Og junior også med. Ja. Ej, den var sgu da straks svær. Jeg ved det ikke. Jeg ved det sgu ikke. Er det Philip? Jeg tror enten det er Victoria eller mig. Så vil jeg nok sige enten mig eller Victoria igen. Ved du også, hvor mange du selv har? 3 eller 4. Vil du have et tredje bud? Du er selv nummer 2 på listen, kan okay. Jeg sige. Med 3 nuværende. Tre nuværende? Ja. Klar. Clara?